Politik handler grundlæggende om at vælge. Vi vælger velfærd frem for skattelettelser. Alt for mange steder i den offentlige sektor lever standarden ikke op til, hvad man med rimelighed kan forvente. Derfor vil Socialdemokraterne sikre dig velfærdsrettigheder, når du livet igennem bruger daginstitutioner, plejehjem, skoler, hospitaler. Du skal simpelthen have garanti for, at kvaliteten er i orden. Ligegyldigt hvem du er, eller hvor du bor. Før du viser mig hvor, gemmer hen. Jeg ikke venter.